Hej Milo. Hej Sander. Hvorfor skal vi også spise, mand? Det er jeg rigtig glad for, at du spørger om. Ja. Fordi jeg bor på Amager, og jeg har kørt forbi det her sted rigtig mange gange og tænkt, her skal vi spise fra en dag. Så i dag har jeg besluttet for at bestille fra det her sted, der hedder Wacker. Og så du ved heller ikke, hvad vi skal have spist? Du har bare bestilt en masse? Jeg ved nogenlunde, hvad vi skal spise. Jeg har ikke spist der før. Okay. Wacker betyder ko, ja. Og deres restaurant laver mexicansk finger foods. Like burrito. For eksempel dem her. Kan du huske de der pimientos padron? Ja. Det er lækkert. Tacos? Ja, jeg tror, der er lidt af hvert. Altså, Lad os komme i gang. Ja. Lidt tortillabrød. Der er noget inde i. Skal vi allerede prøve den først? Velkommen til fucking froderen. Det her er, hvad de kalder for en taco haps. En taco haps? Og den koster 19 kroner. Okay, der er heller ikke. Der er ikke så meget i. Det er jo en taco med lidt kød og lidt ost i, ikke? Det dufter ikke. Det der kød dufter rigtig godt. Jeg glæder mig til at smage det. Er der slet ikke noget død? Men altså, vi skal også smage det uden. Det er... Det ser farligt ud. Det er en barbecue, og prøv lige at tjekke den her barbecue. Altså... Wow. Ja, den ligner, der er sådan frø. Wow. Er der sådan nogle... quinoa eller sådan noget? Wow. Det er ret en barbecue. Det smager sgu da godt, hva'? Wow. Jeg har aldrig smagt en barbecue sådan her før. Har du det? Den vil jeg gerne have wow. Den er fucking froderen, den her. Nå, vi skal lige smage uden barbecue først. Men skål. Det skal smage kød også, ikke? Lækkert kød. Ja, helt vildt, ja. Altså for 19 kroner, ikke? Altså for en af de her? Ja. Der er ikke nogen med i dag, tror jeg. Jamen, så køber du bare et par stykker. Der er en god den der, hva'? Ja, helt vildt. Helt fint. Jeg ved, hvad de har puttet i. Den er helt sikkert hjemmerørt. Det er ikke sådan en, de har... Altså, den der haps der, den var okay, men det der, det er fucking froderen. Jeg er enig. Det her er en god start på det her afsnit. Meget, mand. Og til enhver mexicansk fest, så skal vi have nogle... Guacamole og nogle nacho chips. De her, for lige at tjekke dem der. Det her, det er hjemmelavede nachos. Og så til dem har vi bestilt nogle pimientos de padron, som er de her små peberfrugter. Ja, men det er lidt aller dem der, vi har fået også i Italien. Nå, nej, det var nogle helt andre. Nå. De her, de er stegt på en anden måde. Og man fylder dem bare hele. Hvornår har vi fået dem? Bare ind i munden nu. Det smager godt, hva'? Bare en peberfrugt. Dem der fik vi, da jeg lavede chorizo-afsnittet. Nå ja, det er rigtigt. Prøv at se. Hjemmelavet tortilla chips. Jeg ved godt, at nu er det et bager, men det her det er jo ikke ligesom at købe guacamole fra Tex-Mex, vel? Det her, det er ægte. Det ser virkelig lækkert ud, det her. Skål, mand. Det her glæder mig rigtig meget til. Jeg elsker sådan noget. Det er en god skyld. Ej, den er helt frisk, jo. Hjemmelavet guac og hjemmelavet tortilla chips. Wow. Det er sgu flot, så jeg prøver noget mere af det her. You had me at hello, altså. Ja, er du sindssyg, mand. Det her, ikke også? Det er jo... Ej, hvor er de friske, de her avocadoer her. Høj, nu kæft, mand. Wow. Jeg er helt vild med det her. Og mange prøver. Også fordi jeg er typen, der godt kunne finde på at bestille en masse af det her, og så bare sidde og nipse, ikke? Ja, waka, mand. Bare Wacker. Det lyder bare så mærkeligt at sige. Skal vi blive enige om det her? Det er fucking froderen. Jeg kan altså virkelig godt lide den her kniv, Milo. Er det et af vores nye... Man skal ikke skylde fucking froderen penge mere. Det er en ting, jeg er helt sikker. Jeg synes bare, den passede godt til sådan en Mexican feast. Ja, men den er virkelig også flot. Jeg tænkte i hvert fald, at vi skulle bruge den i dag. Ja. Til blandt andet det næste, vi skal have, som er Amigo Grande Burrito, som er lavet på langtidsstegt oksekød, som jeg tror er det samme, som der var i den første, vi fik. Igen fra Wacker på Amagerbrogade. Kan vi ikke kalde den vacay nu? Så det er ligesom om at være på ferien om... det er med bare en rulle, hva'? Det er bare en rulle, det der. Det er ikke en araber, der har rullet den der, fordi så har den været helt stram. Skal vi prøve at skære i den og se, hvordan den ser ud? Eller hak i den, eller hvad man gør. Hvordan har du det med burritos normalt? Altså, skal jeg være ærlig? Ja. Så har jeg det med burritos præcis som jeg har det med en durumrulle. Prøv lige at kigge ind i den her. Det er jo bare en anden slags. Der er ris, der er bønner, der er salat, der er dressing, den drypper med saft. Det ser rigtig, rigtig godt ud, det her. Wow. Altså, det er jo ikke en durumrulle. Det er jo ligesom at få chili con carne ind i sin durum, ikke?
kind of thing, men altså det der kød, det der langtids braced kød. Ja, det ser sindssygt ud. Altså hvis I ikke kan se det derfra, så ser det sådan her ud. Og man kan helt sikkert gøre sådan her, så det bare falder fuldstændig fra hinanden. Ind i munden med det der. Tak. Rigtig minder hvad det vender med af hinanden, jo. Det er rigtigt. Skål! Skål! Jeg smager på den her, så sindssygt ud. Jeg kommer til at græde lige med, tror jeg. Wow. Jeg bliver ved med at smage. Wow, hvor smager den godt, mand. Wow. Altså, man kan jo sige, at det er jo videreudvikling af en durumrulle. Sådan en burrito der. Jeg har jo haft idéen om at lave en durumrulle, men så har man måske ikke haft det derfor rigtig mange burritos, de også kan laves med selv. Så det du siger, det er en af libaneser, der er taget til Mexico og tænkt, shawarma, but the Mexican way. Ja, eller en eller anden, du ved, culture vulture fra Europa, der lige har været i Libanon et smut, inden han tog ud for at kolonisere resten af verden. Det her. Fucking froderen. Fucking froderen, mand. Wow. Du skal lov for, at de gjorde det, fordi så kunne vi ikke have fået sådan noget mad her. Skal I sige, den her dyr, den koster 120 kroner sådan en, ikke? Der er meget mad inde i sådan en der. Men så, ja, det er der. Jeg vil ikke kunne spise sådan helt. Det kan jeg mærke. Jeg har spist en halv, men jeg har taget 2 bidder med. Fucking froderen. Fucking froderen. Næste, vi skal prøve til gengæld, det er også en burrito. Men den er vegansk. Aha, så selvom at det er et kokosted, så har de også veganske. Så har de også vegansk. Det er sgu da meget fedt, hvis man lige skal have en eller anden veganer med ud at spise. Og ved du, hvad den er lavet af? Du bliver glad. Vegansk kød. Beyond Meat? Nej. Den er lavet på jackfruit. Let's go. Jeg vidste, han ville blive glad. Det har jeg gerne vil smage rigtig lang tid. Man kan også få en med falafel. Men jeg tænker bare jackfruit, det har du snakket om så meget. Ja, men det er også fordi, det siger, det er jo frugternes kylling jo. Det her har jeg glædet mig til at skulle dele med dig, fordi jeg har heller aldrig spist jackfruit. Ej, jeg elsker den her kniv i øvrigt. Den er virkelig en god tilføjelse til vores meget flotte YouTube-kanal. Wow. Se, hvad det ligner. Wow. Se det her. Det der, det kan umuligt være... Nej. Det her... Jo, det er jackfruit. Det er fucking jackfruit. Det er det, jeg siger. Men altså, tjek et øjeblik. Prøv lige at kigge godt med her. Er det ikke smukt? Det her... Du kan se det på travlerne. Det ligner fucking kød. Ja, det er sygt, ikke? Men det har slet ikke konsistensen af kød. Nej. Og det smager heller ikke så meget kød. Man kan smage det ikke af kød. Man kan smage det en frugt. Vi sætter tænderne i. En jackfruit burrito. Det er et godt påfund. Det skal jeg vildt til. Skål. Den smager godt. Men den smager ikke lige så meget som den anden. Nej. Til gengæld vil jeg så give dem credit for, at de stadigvæk laver noget godt til veganer. Ja. Fordi det er et rigtig godt alternativ. Altså, jeg kender helt sikkert en veganer, der vil elske den her. Altså, det er som om, der er lidt mere hvidkål i den her. Den i hovedet og bare... Og så har vi fået smagt jackfruit på en rigtig god måde, som god erstatning for oksekød. Ja. Altså, nice, mand. Fedt. Altså, fedt. Man kunne næsten skifte sin kylling ud med det der. Jeg mangler stadigvæk konsistensen i den, fordi den er, der er sådan lidt syrlighed. Kød og det der, men... Det er ligesom om, der er sådan lidt syrlighed, ikke? Som om, at den har ligget i eller noget. Lidt for blødt. Det er mere ligesom en svamp, du tykker på, ikke? En kød, ikke? Ja. Men fucking froderen. Indtil videre har vi kunne lide alt. Ja, det er da altid noget. Og jeg tror også, vi kommer til at kunne lide det næste, fordi det er nemlig en ægte quesadilla. Prøv lige at se, mand. Prøv lige at se. En pandekage? Prøv lige at se den her. Wow. Wow, jeg bliver glad, når jeg ser sådan noget. Prøv at se her, boys and girls. Prøv lige at se. Ej, det er det der kød der igen. Det er det der oksekød, vi fik tidligere med majs og hvad der ellers. Majs, ost, løg. Jeg glæder mig allerede til at spise den her. Men så synes jeg da bare, vi skal sige skål, fordi det ser fucking lækkert ud. Ved du hvad? Skål. Skål. Lad os se, hvad det her det kan.
Jeg har aldrig smagt majs, der smagte så godt før. Altså, det skal lige siges, det koster 100 kroner. Jeg gør alt nu om dagen. Altså, hvad fanden? Altså, folk de bruger sgu da 150 kroner på smørbrød, sådan her. Jeg vil sige sådan her, at man skal købe en dip. Fordi der er ikke noget bedre, end at lige have sådan noget her, og så dip det. Jeg synes, det er lidt synd med dip lige der, fordi det har så meget smag i sig selv, og dippen vil faktisk overdøve alt smag. Ja, man skal have noget dip. Sådan ligesom sådan noget Bidia-dip. Du ved, sådan noget, man kører sin taco-sned i, og lige putte jeg synes, det smager rigtig godt. Sådan noget ordentlig olie fra det braserede oksekød, der man lige kan døbe i. Det er ligesom amerikanerne, mand, så vi kan blive fucking fede og ulækre at kigge på, mens vi spiser lækker mad. Snakker for meget og spiser for lidt. Quesadilla. Fucking froderen. Ved du hvad, da jeg så den her ret på menuen, der var jeg også bare nødt til at bestille den, fordi det er byg selv tacos. Og jeg har bestilt det med noget pork, og så er der lidt... Der må jeg indrømme, vi har 1, 2, 3, 4 tacos og det her kød. Der er ikke engang nok til 2 der. Kan vi blive enige om det? Det kommer sgu an på, hvor meget kød folk spiser det. Okay, prøv lige at se størrelsen på den her. Lad mig lige vise dig et eksempel. Det her det er en byg selv taco. Det vil sige, at du skal have lidt salat i, ikke? Men nu vil jeg jo gerne vende tilbage til, at... Skal du have lidt nachos i? Og jeg vil gerne prøve at vende tilbage til, at hvis der lige var, eller man lige kunne have smurt det her brød rundt i, så er det drøbet. Du har masser af ting der, med. Nej. Prøv at se. Jeg tager lige nogle af de der nacho chips med, fordi du ved, man skulle have haft noget. Prøv at se. Det her, det skulle have ligget sådan noget juice, og skulle det have været helt fri. Du bliver helt vædet ind her, prøv at se, der er også de her tomater, du kan putte i. Tomater, salat, bang, og så skal du have lidt af det her kød i. Okay, måske er der nok. Måske var det bare mig, der så forkert. Fordi det bliver bare lille sådan en, ikke? Skal jeg ikke spise for meget svin, ja? Nå, men den bliver bare, altså, der er bare for meget brød igen, ikke? Hvis det skal passe. Altså, ærligt, for 115 kroner, så synes jeg godt, man kunne have fået lidt mere kød. Nå, men skål. Skål. På en hånd. Altså, de der brød ligner lidt nogle købebrød. Jeg tror faktisk, de her tacos er lavet af det her brød. Ja, ikke så meget, det der gris, hva'? Smager ikke noget. Oksekød smager 10 gange mere. Så det her er lidt skuffende, synes jeg. Ja, det er sgu lidt køligt. I forhold til nogle af de andre ting, vi har fået. Det er egentlig lidt ærgerligt, at vi slutter af på den her. Det er fint. Jeg kan sige til folk, hvis I nogensinde kommer til Vaca, så skal I ikke gå efter byg selv burritos. Til gengæld skal I gå efter empanadas og burrata, skulle jeg sige, og burrito og alt det andet lækre, vi har spist i løbet af det her program. Især hvis I spiser kød, så tag den der braised meat burrito. Det var sindssygt. Og quesadillaen også. Det var fucking lækkert. Det var mine 2 yndlings. Oksekød burritoen og oksekød quesadillaen. Ja, jeg er med på. Er det rigtigt? Ja, 100. Hold nu kæft. Jeg synes faktisk, det her det var det eneste, der ikke var min yndlings. Jeg er helt enig med dig. Ved du hvad? Jeg er ked af, at vi afslutter på den her. Jeg synes lidt, vi skal lægge den der til side lidt, fordi jeg synes faktisk, jeg har haft en rigtig god madoplevelse. 100, vi har haft en god madoplevelse. Skal vi lige prøve at tage en bid af noget godt igen, så folk kan se det, hvis det først er kommet ind nu? Jeg er enig med dig der. Altså, den her, ikke også? Den smagte for sindssygt. Tag lige ud og prøv det, og hvis I prøver det, så kommenter lige hernede, hvad I synes om det. Skål! Ej, prøv det. Det er for vildt. Det smager så godt, mand! Vaca fucking froderen. Tak fordi I så med. Det her, det var Milo og Sander. Husk at like, subscribe, se alle videoerne, send til jeres venner, sig det til alle. Elsk jeres mor, og lav nogle børn. Især med jeres kærester. Ses. Hej.